Tænk på dig, Katja. I bananen. Ja. Det er jeg. Jeg tror, jeg tager en lille ben. Men prøv at høre, jeg er nødt til at følge mit hjerte. Men jeg er nødt til at tage den tige, jeg har, som jeg synes, faktisk har gjort. Og det er ikke fordi, det er en den tige, men har udviklet sig aller mest. Synes jeg, at alle sangerne er lidt rejse lige nu. Og det gør jeg også selvom, at det ikke måske er så lyttervenligt så for mange her på fandagsbladet, så synes jeg, at du er så mega fed, og siger du også en eller anden, det er ikke det. Men jeg synes, det hop, du har gjort, det skal jeg se igen, og jeg følger mit hjerte, og ja, så må jeg til Lina. Værsgo at komme herop til Lina, med de flotte ord. Ej, hvor er hun lækker, Maria. Det er rundet, det her i omtegnen. Gider mig nu med. Det her, det er jo allersidste skud, så noget anderledes her i januar. Har du noget, der er lidt af breaking bad? Har du noget der til, hvor... Jeg har kun set Ja, Maria, det er afsløret nu. Det er en afsløring. Jeg synes, han er sød. Ja. Open up the field.